Ja, nu har jeg lige lyst til at filme det her, fordi jeg gerne vil have kendt. Ej, okay. Jeg skal til vores næste optagelse, så skal vi bruge en røgmaskine, og det... Oh my god, du vidste, at jeg kunne. Jeg vidste ikke, man kunne. Det der uden den blå. Ja, og ja, jeg har lidt 500 kroner her. Jeg skal bruge nogle af dem i dag på biograftur. Jeg skal se. Freja, henter du lige den dunke, der står derovre? Freja, den dunke, der står over sengen. Dum. Ja, der står en dunk derovre. Men glemte ikke den. Ja, den der. Der står ikke andre dunke. Fuck, det her det er uhyggeligt. Hvorfor? Jeg ved bare ikke, om jeg tør. Jeg ved, hvor meget der skal i. De har aldrig brugt den før. Det er altså en gammel en. Og vi har aldrig brugt den før. Fuck, det er scary, man, Freja. Jeg ved ikke, hvorfor. Jeg synes, det er fedt. Jeg er bange på, at det sker et eller andet. Det er ikke. Så nu, hvis det ikke er det rigtige. Ellers min far vil have at dø, og så har han på det giftige. Nej, det tror jeg ikke. Fordi jeg hele tiden går ind og plager om et eller andet som tips. Og det der billede, det røg ud først. Må jeg se? Nå, prøv lige på den. Så jeg bedre kan se. Ja, der er noget galt i det. Det er en af de bedste billeder. Det synes jeg nu ikke. Og vi drejer lige den. Se, hvad jeg sidder og laver. Sådan der. Så er den klar til at blive hældt op i. Ej, det her det er pisse uhyggeligt. Tænk ud, jeg spiller ikke. Jeg tror faktisk bare, det er vand. Det ser sådan lidt giftigt ud. Hvad kan du være for kastet eller for lækker til op? Jo, den var svær. Så stopper vi, fordi det er første gang, vi leger med det her, og det er sådan lidt... Nu går jeg ud og vasker hænder. Der er flest, der har svaret fristet, så det gjorde jeg også bare. Ja, jeg tror også, det er fristet for mig. Hvis det ikke så meget, det er for lækkert til noget. Så behøver jeg at se, jeg kan se det i den her sæson. Sådan der, så går jeg ud og vasker hænder. Og så kommer vi tilbage. Gør det ikke? Aha. Steak and stones. Jeg har lyst på en scones. Okay. Har du lyst til en scones? Ja, faktisk ikke. Jeg plejer at gå sur, men jeg har haft svaret på et spørgsmål. Se. Gå sur, men where did you live? Hvor spiller du? Det så det for? Jo, Danmark. Skal Danmark? Jeg spiller også i Norge. Ja, okay. Oh my god, der er ikke ret mange, der spiller i Finland. Nej, USA. Men jeg er faktisk meget. Jeg ved at der er flere danskere, som spiller i Norge. Fuck, hvor ser det uhyggeligt ud, det der. Nå, det er bare min skygge, det tror jeg, det er min skygge. Mærkeligt. Men okay. Sådan der. Så nu er vi begyndt at lege lidt. Det var opladeren til computeren.
Så fjerner vi den her derovre. Hvad sker der? Jeg kom ikke til at tage den ud, gjorde jeg? Jeg kom til at... Hvad sker der? Hvad sker der? Er det egentlig brugen sker der egentlig? Godt spørgsmål. Nå. Nu finder jeg ud af det. Computer. Mund til mund. Jeg skal finde en flottere vores. Altså, ikke så rodet. Altså, det er mere rodet end vores, men der er meget mere plads i hjertet og sådan noget. Det kan man sgu ikke det her, mand. Så sidder man bare... sådan hele tiden. Det kan være, at vi skal vente lidt, før det kommer. Jamen, røgen skal ikke komme det samme. Det skal først lige have varmet op. Og ja, det er dag. Klokken den har ikke engang været 5. Okay, jeg skulle lige til klokken den 3. Det har den været. Gå lige og spørge min far om noget. Hvor kan han skrige, mand? Hvis du skulle putte noget creme eller pudler eller foundation, så vil det bare så det ikke blive så det er det. Og det var godt, det var slet ikke så slemt. Godt. Det gør man ikke, for det er skræmt. Efter jeg har fået lavet botox med panden, så føler jeg mig som alle mennesker. Jeg føler mig ung igen. Så jeg kan se min ungdom tilbage. Altså jeg får min ungdom tilbage. Kæft, den er mærkelig. Jeg prøver at se den her. På Gran Canaria har Gustav opgivet håbet om at finde en spansk muchacho på stranden, og er sammen med Karoline taget tilbage til hotellet. Hvordan er det der? Hvornår købte de det? Amalie, det her, det skal du se. På Gran Canaria har Gustav opgivet håbet om at finde en spansk muchacho på stranden, og er sammen med Karoline taget tilbage til hotellet. Hvordan er det der? Nej. God, skal der. Har du set det der? Og det viser sig, at stranden måske var det helt forkerte sted at lede. Ja, det tror jeg. Ej, Amalie, du skal så meget se det her. Se. På Gran Canaria har Gustav opgivet håbet om at finde en spansk muchacho